Ja, altså, jeg har lavet musik, siden jeg var 12 eller sådan noget, tror jeg. Jeg tror bare, jeg har set de videoer, der kom ud, ikke? Altså dem, man synes var fede og sådan noget der. Kanye kom med nye videoer og alle de der, sådan dengang, hvor vi startede med at lave musik også. Jeg har altid set alt, hvad der kom ud, så alt, hvad der kom ud. Sådan snart kom noget nyt op på YouTube, sådan, uanset hvem det var, sådan, om det var Taylor Swift, eller om det var Rihanna, eller Drake, eller Ice Cube, eller uanset hvem det var, sådan altid skulle se det hele. Det har jeg altid gjort, så tror jeg bare sådan, jeg har sådan ikke så været sådan med på det der, så har jeg altid vidst, hvad jeg skulle, når jeg har lavet musik ved mig selv. Vidst sådan, hvordan man kunne gøre det, i alle mulige forskellige afskygninger. Altså for mig, så tror jeg også, det har været det der med sådan der, da det var, at vi begyndte sådan at lave musik, var vi de der 15-16 år, det passede meget godt med hele den der YouTube-bølge, ligesom begyndte mere og mere, og det blev mere og mere aktuelt at lægge sine ting ud på YouTube, så man så jo bare fulgt med i alt, det var, der blev lagt ud, og sådan, jeg altid godt meget kunne lide dansk musik, og sådan, så jeg ligesom fulgt med i det, men det handler også meget om for mig sådan der, om der er sådan der, altså det der med sådan, at nu kan jeg ikke lige sige nogen helt specielt, men for eksempel sådan noget Tame Impala, de har en af deres musikvideoer, hvor det er der sådan, det nummeret, jeg hører dem ikke selv, men det der, hvor det er, de får nummeret og musikvideoen til sådan der, passe helt perfekt sammen, hvor det er, du så ligesom, du ser ligesom, hvad der er meningen med det, ikke? Sådan, så det ligesom giver noget mere, så det er den der æstetikken i, altså, i videoen, hvis der er et eller andet, der bare sådan der, virkelig, virkelig fedt, eller en sjov måde at gøre det på, så det er virkelig det, der altid har fanget mig sådan der, fordi, det ved jeg ikke, jeg har ikke lige så teknisk tilgang til det som look, men jeg kan bare godt lide at se til, eller sådan, jeg synes, ting er pæne, og sådan, det skal være pænt, hvis der er, man skal se på det, ikke? Jeg så komme og vise mig den der Earl Sweatshirt-video. Den der ude i natten der. De der øjne og sådan noget der. Nå, sindssygt. Det var fedt. Men jeg tror også, det er det der med sådan, at hele tiden, altså det er jo også meget personligt, fordi vi er forskellige mennesker, og sådan, det er jo, jeg kan godt lide det visuelle. Luke har meget mere også teknisk tilgang, fordi han også selv har lavet det, ikke? Så det er sådan, jeg ser det jo bare, og så ser jeg, hvad det er, jeg godt kan lide. Og det er også det der, jeg fulgte for eksempel Odd Future og sådan noget. Det der med sådan, det var meget det der med sådan, det er også det, man lidt kan se i basale af vores ting til at starte med, det er det der med sådan, vi har et kamera, og vi har en platform, vi kan lægge det ud på, og så gør vi det bare. Altså sådan, og det var også sådan, faktavideoen, vi har jo ikke kæmpe budget, vi havde et kamera, og det var det. Altså sådan, fuck, det var det. Præcis, det er nemlig det, men det er det der med sådan, vi startede et sted med alle vores ting, hvor der er vi så ligesom, så arbejder det bare ikke, videre. Det er ikke det, ikke? Jo, præcis. Jeg er fuld sygt ægte. Præcis, det er jo sådan, 16 år gammel, hvad kan det være sjovt at lave? Ja, altså sådan, vi har jo ikke, noget, altså sådan, jo, de er lidt color graded noget af det måske. Ej, men det ligner lort, ikke? Præcis, ikke? Men sådan der, altså vi startede bare et sted, og så ligesom bare det, altså så har man hele tiden været, hvor det er, vi gerne vil hen til, og det er også det, vi ligesom ved nu. Men det er også det der sådan, lidt det samme som drengene, sådan der, det der med, at vi siger, at vi har set noget, der er fedt, og så siger vi det for eksempel til Luke eller Theo, sådan der, vi har set et nummer, der, eller hørt et nummer, der er fedt, og så vil man ligesom gerne, det kunne være fedt, hvis det var, vi tog noget for det her, eller et eller andet, altså sådan en stemning i nummeret, og det er jo det samme med videoer, sådan, hvor det er sådan, der er noget fucking fedt i det her. Hvordan kan vi ligesom tage det? Ja. Klar. Vi har jo også bare meget sammen, ikke? Altså, det har været meget sådan, fuck. Den gang, hvor ham der var så stiv, han vågnede op på hospitalet og sådan noget. Lad os lige lave det i en video. Den gang, hvor ham der vågnede op et eller andet sted og trillede, og jeg ved ikke hvad, man. De der åndssvage historier, ikke? Ja. Det var bare det, faktisk, vi har lavet. Og Fakta, det var der, vi handlede altid. Så det der med at gå over og sige til en af vores kammerater, der som arbejder faktisk, kan vi ikke lige låne butikken en time. Det kan jeg ikke, men I gør det bare, uden at sige det til nogen. Giv bare rundt og fylde den der. Giv bare rundt og tage ned for at hylde en kår i en købsvogn med bajer og sådan noget der. Det gør jeg bare sådan her. Så Coop, de var så også ved at fjerne videoen. Det var ikke så populært. Nej, det er det. Og så vendte skuden så om, det er sådan en historie. Ja. Men det er bare, ja. Det har altid været sådan, ja. Det er bare sådan, det vi har sådan gjort. Min. Sparer med hinanden og sådan noget der. Præcis, det er også det der med sådan, det er også ikke for at lydkomme, men det er også sådan, vi sparer med hinanden, vi har aldrig nogensinde haft nogen andre til at lave noget for os. Altså musikken laver vi internt, videoen laver vi internt, vores, det vi lægger ud på vores sider bliver lavet internt, så det er jo meget sådan der, hvem har en fed idé, det gør vi bare sådan. Og det er jo det, der er fedt ved det, det er jo sådan, vi er jo det der kollektiv, og man, det er lidt udefinerbart, men vi ligger jo bare, altså, der hvor det var, vi startede, det var der hvor det var, altså sådan, så tog vi bare det med, vi synes, det var fedt der, og så ligesom lægger det ud på vores egen platform. Jeg tror, i forhold til musikvideoer, der har jeg faktisk aldrig sådan selv tænkt over, når jeg så lavet nummer når vi så lavet nummer i studiet. Så har jeg faktisk aldrig tænkt over, at det kunne blive en fed video. Det er altid kommet efter, så bliver nummeret færdig og sådan noget. Jeg skal over og høre det derhjemme, og så, shit. Det er sådan, jeg får idéer, ikke? Det kunne være sygt fedt, hvis man lavede et eller andet, og så kommer det sådan der, ikke?
Og så sparer man sådan. Jeg har faktisk aldrig tænkt på musikvideo, mens man lavede nummer. Det er meget sjovt. Det kunne man faktisk også begynde at tænke. Men jeg tror, at jeg tænker nemlig omvendt. Det var også det, sådan, at jeg ser altid, hvis der hører nummer, så ser jeg noget altså, visuelt for mig. Sådan der. Jeg tænker sådan, jeg ser det altid for mig, hvordan det er, jeg gerne vil have det til, hvordan stemningen skulle være. Så det var sådan, jeg tror også, at det var, at vi lavede 15 år, så var også... Det var for eksempel, så tog vi udgangspunkt den der DSB-overslag. Det er, hvad det er, men det er mere den stemning, der er i det, også den måde, det er color-graded og sådan, og det var ligesom også noget, vi sådan, det kunne være, altså sådan, det var så til 15 år, hvor det var sådan, inddragede vi lidt af det der, men det er det der igen, sådan, hvad synes vi, der er sjovt, og hvad kan vi gøre, så det er sådan. Ja. Jeg har lavet en historie, som er baseret på, hvordan vi selv har været det, vi var 15, og hvad vi selv lavede og sådan noget der, ikke? Altså hele bare det der håndholdt, det der ægte, det der filmiske, sådan. Ja. Altså sådan koncertmæssigt, der ved jeg ikke rigtig hvordan, altså sådan, det tror jeg også, det igen, det opstår meget bare i øjeblikket, sådan der, vi har øvet meget og altid haft meget fokus på vores koncertdel, fordi sådan, ikke at vi skal tage vores gamle ned, men det var jo hvad det var, sådan, og vi var 15-16, da det var, vi lavede det, så det er sådan, kvaliteten er jo også relativ, eller sådan, så det har altid været fokus på sådan der, vi ved, vi kan gøre det bedre, vi gør det også bedre, så vores live-del har altid været noget, vi har fokuseret meget på, og sådan, også prøve at organisere 7 mennesker på en scene, der er kaos, så, du sådan, så det opstår ligesom undervejs, hvad kunne være fedt at gøre, hvad synes vi i øjeblikket, det kunne være sjovt, hvis det var, vi gjorde et eller andet, så det er ikke sådan, det er ikke fordi vi er sådan der, Trey Songz, han er bare den fedeste, når der er på scenen, eller sådan et eller andet, altså det er ikke fordi vi har taget direkte. Det er faktisk meget blanding, sådan der, ikke? Jo, præcis. Så har vi set nogle fede rap-koncerter, så har vi set, var det Theo, der sagde noget, set en anden, Jamen, det var selvfølgelig Kendrick, selvfølgelig for sindssygt. Og man kan huske en eller anden. Det var en helt anden genre. Så kan man blive inspireret lidt rundt omkring. Men jeg tror også, det er meget det der, hvordan du er på scenen, fordi vi er 7 forskellige. Vi er sammen på scenen, men det er også det der sådan... Jeg er måske lidt mere energisk. Jeg føler sådan lidt, når jeg er på scenen, så jeg kommer måske til at give albuer til de andre. Og sådan, så det er ligesom, jeg fokuserer meget på mig selv. Det er måske lidt, men sådan det der med, sådan, at man har en måde, man gerne vil være på, når du så er på scenen, ikke? Hvor der er sådan... Der er nogen, der er lidt mere sådan... Man skal passe på, at man ikke bliver slået ned der i hvert fald. Man skal ikke komme for tæt på dig sådan der. Men jeg er sød nok. Men hvad er det nu, der hedder? Så er det for eksempel, så er der nogle af de andre drenge, der er lidt mere sådan... Går lidt mere ud til pigerne, tror jeg. Synger lidt mere sådan... Kigger dem lidt dybere i øjnene eller et eller andet den stil. Jeg ved ikke, altså sådan... Så vi har alle vores... Vi har alle sammen vores forskellige udtryk, når det er, vi er på scenen, ikke? Ja. Jeg ved ikke. Nå, no, jeg live det egentlig, jeg tænker bare, jeg tænker imod musikvideoer nu, faktisk. Men Har du nogen guldkorn eller hvad? Altså, i bund og grund er der er ikke noget sådan... Det der med, vi har aldrig lavet alle vores musikvideoer på en måde, de er altid blevet lavet på en forskellig måde og sådan der. Så er der en, som er syg klinisk og skudt i et studie, og så er der en, der er 15 år og håndholdt bare ude i Vandsbæk og så ikke? Og hvor det hele bare er sådan, altså der er bistand, som totalt grimy og totalt diamantvort, sådan noget. Og det er sådan, det er meget forskelligt. Så på den måde, vi har ikke sådan noget visuelt udtryk for vores musikvideoer. Det er mere sådan, hvad vi får til nyår og sådan noget. Der er selvfølgelig altid noget, som går igen, ikke? Altså, men det er også igen sådan, at vi har lavet det med det, vi havde med rådighed, ikke? Altså sådan, nu kan vi lave større videoer, fordi vi har penge til at lave større videoer. Det havde vi ikke på det tidspunkt, så det er sådan lidt... Udstyr. Altså sådan, nu kan vi lege mere og mere, ikke? Det er det samme, vi gør med musikken, der leger vi også mere og mere nu.